Hvis du står og mangler den helt rigtige julegave, så vil Baptistkirken i Danmark gerne hjælpe dig. Sammen med Baptistkirken i Burundi har vi gennem flere år hjulpet den marginaliserede folkegruppe Badwærerne. Nu lærer Badwærerne nye dyrkningsmetoder. De udvikler deres økonomi gennem spare lånegrupper. De lærer at læse og skrive. De lærer om sundhed og ernæring. Og deres børn kommer i skole. Vi hjælper Baptistkirken i Burundi med at hjælpe Badwærerne men der er fortsat behov for hjælp. Derfor har du hele fem forskellige gaver at vælge imellem. Giv et myggenet til 50 kroner, fem høns til 250 kroner eller en gris til 400 kroner. Du kan også give et jordløg til 1000 kroner, et halvt hus til 2250 kroner eller måske et helt hus til 4500 kroner. På forhånd tak for din gave og glædelig jul, både her og i Burundi.